Christoffer Wichmann, det var en premiere sejr. Man fristes til at sige premiere mod Thisted her. Hvad er den grundlagt på? Jamen, den er grundlagt på, at vi spillede en rigtig fornuftig første halvleg, hvor vi Thisted tillod os at have bolden rigtig meget, og det formåede vi at gøre til at producere en del chancer, som vi så ikke, som vi ikke scorede på. Og så er det egentlig paradoksalt nok i anden halvleg, hvor Thisted sætter mere fysik ind, og vi ikke formår at spille skuffende for os, formår at spille os ud af deres pres, så får vi egentlig scoret. Og det er vel effektiviteten i anden halvleg, der er forskellen. Ja, for I kommer under det her pres her i anden halvleg, det ser ud til, at I falder tilbage. Hvad sker der? Det er jo vel, når du siger premiere, det er jo det. Altså, fordi der er jo ikke noget, der sagde, hvorfor vi ikke skulle kunne blive ved med det her og spille. Men det er noget med mod, og det er noget med altså mental styrke i at ture og træffe de rigtige beslutninger. Nu når man siger, som vi gerne vil have bolden, vi gerne vil diktere spillet, dominere, når vi ikke har, så er det klart, at det er utilfredsstillende i den forstand, at vi ikke er bedre på bolden i anden halvleg, fordi vi kunne virkelig have gjort ondt på Thisted, som så man må rose dem for efter en uges træning, og kunne lægge så meget fysik i det.